Ja, der var. Nå, det er over til If. Over til If. Jeg har sagt det til dig, Mikkel. Du skal ikke slå sådan Du skal, her. Det gør ondt. du skal slappe af. Sådan her. Sådan der. Nå ja, det er okay. Ja. Ja, bare fortsæt. Ja, det er rigtigt. Og så kommer den. Jeg slår igen. Ja. Den hedder 1, 2, 3, 4. 1. Nej, den første, det er den. Okay, 1. Det er den, der tæller. 1, 2, 3, 4. 1. Det er også 2, 3, 4. For helvede, det smadret. Ja, okay. Prøv igen. Jeg slår. Ja. 1, 2, 3, 4. Vent lidt. Det hedder 1, 2, 3, 4. Ja. Jeg slår. Ja, kør lige. Jeg skal lige filme. 1, 2, 3, 4. Når man siger 4 på den ene, er det jo allerede 1 på den anden. Ja. Det prøver igen. 3, 4. Nu er jeg jo lige af. Ja, det var lige været nogle penge, hvad det angår. Det var lige det, ja.